døde der også, synes jeg. Ja, nemlig. Totally. Næste station. Skanderborg. Toget fortsætter mod Silkeborg. Det er ikke sjovt at skifte. Ja. Åh, Mo. Syge øjne der. Det var det bedste der. Det bliver en god film. Mhm. Nej, ikke have den på film. Zoom! Det har jeg gjort på dig mange gange. Vent om. Jeg prøver lige at tænke på nogle jokes. Det går ikke så. Åh, her. Randersfjord. Randersfjord. Kæft, det lyder sikkert. Prøv lige at tjekke mit gangsterhår der. Ja, dit hår er virkelig grimt lige nu, mor. Ej, du ligner faktisk ham der ting. Randersfjord. Randersfjord. Det er lidt hus, okay. Kan du ikke stadig Randersfjord? Vi smider Mo i fjorden. Alle sover bare. Hvor er I kedelige at filme? Ja, det er ikke så sjovt at filme det. Alle er bare døde og ikke nederen. Undskyld, men vi lever stadigvæk. Så kan man filme Morten. Det er virkelig sjovt at filme på den her Det er video. det sjoveste at filme. Også fordi der faktisk er liv i mig. Vi kan lave en hel film med Morten. En Fortæl en god historie. om mit liv. Og så har vi det fra 2 vinkler, Gine. Ja, Så kan vi lave så kan vi skifte det. Ej, det er en god idé. din arm er i bejen. Morten, du skal snakke om dit liv. Det kan være dokumentar. Hvordan var din barndom? Hvordan det er at være Morten. Det er rigtig nederen at være Morten. Hvorfor? Fordi han Kender har du nederen sangen liv. Her er Morten? Og i tilfælde af Han vil gerne lege med dig. Ude på engen. Nej, det Ikke over den store er vej. ikke den sang, Morten. Morten, det kan ikke Morten sang. Nej, det behøver jeg heller ikke. Det er min sang. Så laver du bare op. Ja, det kan du ikke. Nej, men altså, så er det en sang til at hylde mig. En sang, jeg skal kunne. Ligesom dronningen, hun kan jo heller ikke i Danmark. Der er det et land, vel? Jamen, det var heller ikke helt tydeligt. Hun er sgu da symbolet for Danmark. Det er hun sgu ikke en skid. Ja, men hun de er synger med. aldrig Margrethe. Nej, sang. de synger aldrig Margrethe. Okay. Ikke Tue Vest. Jo, Du ved, det er det er så. Ja, han stemmer træls. Ja, han har sød stemme. Nej, fuck dig. Oh my god, du er så sød. Jeg kan ikke Eller huske, bemærk, jeg Jeg kan kameraet over på Morten igen. jeg kan absolut ikke huske nogen som helst jokes fra Hartmann 3 lige nu. Jeg kan heller ikke huske noget, så har man ikke. Der er film i det her. Ej, jeg kan ikke komme til at prøve. Man kan zoome. Ikke øret. Vi kan lave en dokumentar på øret. Okay, jeg klikker mig så virkelig meget. Ja. Det her er så beviset, altså. Jeg filmer stakkels Morten. Så har vi for Morten. Det er ikke engang, fordi han laver noget sygt. Nej, det er bare fordi, han er næsten ikke sover. Jeg var en mand derude. Okay, film. Zoom ind på ham. Ej, men jeg synes, man må filme på det. Det var bare Morten i stedet for. Jeg tror ikke, det er noget, man ikke må... Du må ikke, du må i hvert fald ikke vise det til nogen så uden at have deres tilværelse. Medmindre du censurerer deres ansigt. Hvad laver du med dine hænder? Derfor Morten skal lige her. Jeg triller You tommelfinger. have no life. Hvor hurtigt er den far, mor? Jeg kan ikke ret sådan. Nu er den lige om. Jeg kramte i bunden. 406 minutter. Der er 4 minutter. Det havde jeg bestilt. 6 minutter og 60 sekunder. Du kan da ikke prøve Mortens der. Hvad? Og jeg har siger sådan du? noget fedt, og jeg har stakt. Det lyder ret klamt. Nej, nej.